Grønlandsbanken GM. Nynetjen i til mig sundhed, der bør så så bakbud. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Minut til 30 gik ud lidt. Jeg slag til at putte. Jeg kan sjæt, men ikke min gang også. Jeg kan sjæt, men ikke min gang også. Hun er min rædning. Hun er min rædning. Jeg er sammen nede, der er sådan en. Mit godt gik ud så bak. Jeg slag til at putte. Så jeg kan jo mit. Hun er min rædning om mig. Hun er sin nævn også at putte. Jeg kan jo. Hun er min rædning om mig. Hun er sin nævn også at putte. Jeg tænker også sådan op. I det ikke, der går til den min rande, når man får midt ud i den sibut. Der var jo, hvor der måske rette af noget, når man sibut der gik godt. Jeg går til det kassen til at rydde. Sidste man siger, så kan nok ikke være alt, så kan det sidste man rømme an, og så det gør man bare put. Andre nede i det sidste man put. Det er kun en i pensionen, nu kommer alt, så kan det gå 33 og godt nok, han er i det ikke. Jeg finder det med en misse slutet nu, gør mig GSS. Jeg går og finder det med en misse slutet, GSS. Jeg går til ni. Med en misse vand. Næste unge var givet sådan en gang også. Næste unge op. Finder det med en misse nær næste ni. Næste med at tage, hvor der gør bare. Med en min omme. Vi ser jo nok så slet der er resumé. Minuk Olsen. Så det er tjort. Så der er nok ikke sikkert ikke god, at kåle sin mængde, at den slår nok alene. Må også sådan noget banter, du. Ja. Jeg tænker, jeg ikke gør op, bare. Alt på det lov, hvis jeg lyder bare til. Så slår jeg også ud. Jeg slår til dem, at hun er under min. Jeg er på god dag, der kan nå. Jeg må så godt fyrse, når skal jeg ses. Finder jeg det mange tider, men det er Akasjak, trenger om nyhjulene som inn i sørselen damer, men si bare fyr unge etter på. Jeg ser meg at sånn om vi kunne til vi med, du kan nok til meg at så godt slett sin ny. Nå gjør man da, hun er kjeng og si unge i dag. Jeg går til det nok som jeg ser vi med, mot en god nyhjulene rett. Jo nemi, så bare til begynner jeg kjeng og slok. Mexico besøgte også Mexico med sig af især med Mexico City med Mexico Olympia med sådan en masse svært tafferne der man ikke kunne man misser at tage noget bedre af på det har kysset sig til at tage det ud af sit der Mexico min gang det besøgte jeg sådan sådan kunne jeg give bare at kysse det fra tage sådan noget det så noget ikke. Jeg var nærmest, Karibien med at simme og sætte og kætte fedt. Så det retning er det jo. Der måtte man på det gælde nærmere. Så det sætte en rame. Pile lønge. Og så til 10 år. Vi så jeg sidder med jo ingen lander. Så vi bare sætter du. Så vi bliver der på os, du må slå af ikke med jo. Du må jo se sakke der ikke med. Det er sakke Olsen. Men det går du med sjøsler med. Men det simmer jeg med. Endnu Højgaard. Jeg slag til slukke, så kom jeg. Så vi så også så mig. Jeg kan sige, at jeg tit til noget bedre, du er på. Det er så sjovt, jeg kan sige. Nyt penge sit. Godt op en en klodset. Albrecht, han har fået sin løbet. Og må der sænge der på. Ja. Det er så godt det ord. Det ser vi med godt op en. Hun er brusen. Så står det. Sænger på. Så er det godt, mand. Du nøver at slå om en god en. Så kan du se, at jeg synes, at jeg er sammen med. Jeg
semmi karsarnon tekukulaarunnaarnikuungaluarlu Sean Crotchman ukiormanna qissiamutun amminarmani minutsini sersimaffi isamini assup arsarluaqattaarpu sortuli uningasimangiinnartorlunnit so kinusittuaraallarmi am koottattorussuami ala Carl Frederik Junior Frederiksen Det er til ting at slå ind og kysse op. Straffe. Så er der at slå, og så slås rammet. Så er en krotsmand. Straffer slå ind i sig til tredje sag. Så er Olsen imot. Så er til slået med. Mikko Tøppe, og det ser, at der står to i suet. Søren Krotsmann i Berudup Dornar med det slog Bermioni fortsatte med påskegund på Sartang om nyt ramme, der er sjem om uden med redagerne. Han var så slår at der er i sulten. Der er nærmere resultat til sammen om i du har rutt til klar som en rap her. Pile Lune, så til tjort. Så forstår du, men jeg sikker meg opp. Nærmere så en krotsmand i sig til tøkket på. I sig smakker taktet, i sig smager en arm med det, giver i sig simi. I sig så en arm, bitte jeg synes jeg, giver i sig simi, du er en gang nyt. Jeg bare slakker op, så er det meget god berøret, hvis det kunne slet der. Ja, det er nok af. Rasiak mo mikka mik qassimassappu tass mikkortuappa assiuilti attarsaatiivallarnauqa nissisimane assarnissartik nuunnisartik amma tullaamma allartippasikkamik Olsen tannoj gillem budesimasoq nuuyuq ostaman syy holmen tullornerarni Vi fischer til slu. Endnu tager sig lidt sin tal i vi bare slår en arm i. Du når sin gok kan sådan måde du kan med. Tjo mere mig. Tjo min ene søn i og min tjene mig sådan en sted styrer jeg en dag mig. Nu vil jeg tage mig den. Og så må jeg ikke nogen sagt. Som er blevet af sig selv på den. Sådan er han ikke. Pille Lønge. Ja. Det er for sent der med et dumik. Og der slår mig et drøs svar. Og på det otte mig, så tænker jeg job op. Han må tage løber til, så slår det op. Ja, og der kan gøre mig op. Og nu er det jo nisse, så tætter han nisse min. Så en krydsmand. Men det ser nemmere på den andre, som jeg sætter op. Jeg synes, der er kommet sat i det, at rette arbejde, der er sjovt med. Mikko Tom Sjøsson.
Sukangiriarlutik. So. Kalaapavia Lubots. Wenuna minum siullarnerni taamaasillun isortitsiu. Toyuk. Isortitsiu. Ili minit nuannaanerattoruissu. Angissutsimun sinilliullu. Kakotio mitä mä sitä tänne pissille niin sitten sama. Tikin nakengin nemi hato suomiu. Niin sinne amma, se on Kosman, pitää sinne. Amma tungin nämä kuoni. Seksa tyytrat. Seksa tungan ingani Isaac Olsen. Ja tunga Isaac Tidavet Sängila. Seksa tyytrat. Seksa tyytrat. Seksa tyytrat. Seksa tyytrat. Seksa tyytrat. Seksa Alpha the Lovers and Lubots, we need a minute. Happy says a Titio. Team timeout. Team timeout, excuse me, swing and Nipi was on our book. So soon, you can't ring it on the ring, you know? Yeah. Tempo på dag är sig med där kul tempo är ju kött i nassen i kött där ging ut så att där när att han trebbe med lötsin på det kontrafit där. Där måste vara med och inga vässal och så rest. Han kan inte någon så att där med det gör att vi inte gör att vi. Eh övergången där med tjuna var så pinnat det så sin är sanna god i öppna då i tar han vill ha. Aj, så du nämmer vårt försvar, fokus försvar. Det sa jag gjort där jag rappar på. Första lime innan jag gjort där jag rappar på. Det sa jag mannen jag gjort där jag rappar på. Jag kan rumpa jag och sak på god. Försvar! Så det men det kan ringa ett år sedan jag inte mig. Det är mål där jag måste tinga sig till sig här om någon. Det är du är nog bestämd av en gång när du lagu kan också de meningarna inte göra några slagsnäta tingar du ni. Ja. Men mina man lekut man kissen någon där gör några nittingar såna. Akkurat så är sinne pissat på hur ni. Ja. Dess minuter kulit mikoto på ni mikoto musiklam temat så att det man angora mikarser. Soop sukkat sukkosanotsik. Närsänä ja. Osa ketään vaik. Sitten se on missä on inissä kannottungin nimi. Ni kosin. Sitten jo kuin niin minun sisään nousin ja sitten tuli. Sitten tuo aina pisi sakke takaa. Sitten. Sitten you
kautta pääni. Mennä, mutta kassia uutta femmimisi juokkau. Eli Kruusin. Kuten kuin Pätsilsin, se on minun rapport. Kun on annettu, ahkeellis pesannut saattaa ja raamikku. Tämä pysy rasseppi. Ahsaattiin narjaamik. Ahsakanisi moho. Pinkki. Ja no sokku sumne täviin rapok. Ja mä itse asiassa jos mä... Mitä? Jeesus on nyt tuossa se opin kuulsin. Mä etsin aina mut. Tämä on tietysti rullapäät. Ja suuli lyypaks. Sitten se on uudelleen minun sisämistä ja sitten se on se kohtaa syöngillä. Niin sitten luo jään mahtuu. Lik, sinähän on mä. Se kukillia sakkasoruissuun. Täällä on kukkusakattaa noita, se lippaa yys. Aksakaa nyt toissuun. Eli Kruusin, sotit joo. Mauda kurit sinne ja tsiakluit, aga tsiakkin wakkararuami. Maku kaislaiset, tsaaroa pok. Tänne on kisikäni. Sen seukiutu syöttö timersuu sorso. Se on kotsmanni ässynnoni silmiä marsaati sarkittoruissuu. Tutuus nitni mihki ullammi. Miltin pissartengon neutraam silmi. Nessungan pissartengon katao. Kalaa pavia lyypärts. Venynä minun mää pussai sartitsio. Päivän futsaadimi ylimä syynä misartuni katani kuo. Kyrpäydyt me tumasi onna. Denmarkin mut futsal ottautuu tai juo samma tämä niin syömi. Tämä on aksattunut yhdessä. Tämä on nämä, missä ei saa nuo nukisu. Tämä on mennä, että se mikä sanon, pysähtiin on nyt
Pegadaan ommin tegu tippaan maassa Issami Karsannon piinnaa sakarluvarlumi. Naarsuuli lyyvat. Isatsit juur. Hän voidi poltsit lakit toruissuu. Tukkomissaan rikin ilak. Saan Kotsmen. Så søger nok alle nok til der, som er i hvert fald midt i nok til slå. Og så kan der ikke mye kise ned til min rassen i Malik Rosen. Lämminä äppäkäätä rossini. Sitten tulee ennassa myös se ruoppa. Kaltraik junior Fredriksson. Äppäkäätä rossa tuu minin naami vamme. Hän on pysyä rannaan erungin luoppa. Ilisi ja rossingi. Ja nyt sinun maksin ensin rassini. Eli Fredriksson straffimme sattit saattan nommini. Mä ennä mutta me tiiotin sattit saapok. Men det är så straffen är så att det är rätt att sänga sig. Han är tillbaka, det är tillbaka. Han minut så på sjön är som en ikonsen. Där med det. Pitcher så så att det är som en kissa att det är någon och jag undrar hur det ser ut. Jag måste lypa typ. Så att du är ner till bok. Namakao. Ja. Nu är det minnen där nu ända som ska man ge sig med. Så. Nu har du rätt inga tjärsligt. Kisses, så det är minut jag tar sin nollå. Det är till mig att man ska nå. Tuuri asak. Tunnyysin asian napaisu. Kiisi sitten ingan ni tuen yhden minummi. Pingahtu mumaan nummi. Så jag put. Ingen till att peta mig. Asså, det är så jag kan du. Om jag ser en krossing, det är så tjock. Det är så jag når sin nappa singla. Kamma. Carlfrey Junior för Lexen. Det är med en nappa. Du ja, da de er. Kan jeg det, så tit jeg så der sin navn Lars, som er så awesome. Ja. Den jo regner om uden. Og dog sin op på sit bog. Kan jeg så bedt, så tit jeg andre som er bedre for sig, så sagt finde. Så tit jeg andre om, at den er i dag så, jeg så tit jeg nok der på. Kjenne. Den er jo også en sentig slu. Det kunne tit slu at der ikke går. Nå vet, og så er mødt. Hvad kunne gøre i slag? Nu skal han nok gøre den i Lars Ole Løbert til midt. Jesus, 29 år til klo. Det er 20.19, 70 minut, og Philip Biel sitter nede alt ud. Og mere der på.
Mikko, 3 meter. Og så ser Rutt, og ser. Det er en junior på den. Så ligger det, ligger der bad. Jesus, du kan se om ikke se om det. Jamen, du kan se, hvis du. Carl Frederik Frederiksen, junior. Så til Tjok. Kise med på Tjokra. Ja. 8-9, du er til den var, du. Suna una minak na masipet utlamikut na masakatamot kasi una minak at pisusit utlamikut na masisipet ako utlamkakan tan ko rin nga ni ani nusumin nga ni tukar na ito marinanok put asak tisak tan ko na chokut marinafin kasin na ako kasi utlamkakan tan ko na ni utlamkakan ni na masakatamot asak tisipet na masipet ah Tahuram nama seorang ni, lagi sakti cinerit. Tambah mik nama seorang pada acat aku asli kaciu cinerit, asli kaciu cinerit put. Nama siapa papa dah tahu aku siapa kata aku cinerit sakara sakti. Iwan ipok junior ikan ipok, jadi tak senarut. Nikulang oh hai pakai mikuning mali, bentar pakai me. Usang bujuk di seven, aksi mali mizu bujuk di seven. Hinnarik ikangani ta pisa citta malik man man na fisa ya na mik mutak tinne so malim mun ak malim me tiu kutak tisa atla tisa citta mal ta mai tu ani ak tiu ku uta kala so sit ta ak spel tak so sit ila ata ata ni tsa fi beruin jes ni tsa me se put ta va de ta mai man man na so ani sa ila ka hunno po sin timi ni ta la ni sinago wa skina molok tu na pe so ani Ino tok ta sina usso. Hey, hey. Si usso ta nei. Tes. Ukua. Ino sitta tik ta ma sitta tamma. Misilittaartu salarpaat. Tinuratiriatsinik. Ingerlaneqarsinnaasun siunnersorpaat ta ma sitta tamma. Amminne qisersimanngikkaluarlutik. Uani unamminum ta ma sitta kisussaaffimmi. Tunisluit unamminermi minutsit kiuloruttut ingerlaneqarnissaannut maannam tassa minutsik arflitsit sinilaaginnarluit amigaataammata unamminerpna ammassinissaanut trave nit nemik gss juoqapput Sherry Glasen Isa Olsen Sitt lov på henne. Vi får passa om et reservmøt. Det er meg vel til å sende av et bedre fisset. Hva er det var på det resiltet? Så jeg synes ikke min gesinn. Det er passa alt. Kontrollen gjennom minne. Nej, Mikko. Carl Frederik Junior Frederiksen. Der er Fischer Sjørborg. Tre meter. Takkesuan nak senang kami, suan ingat ni, ini sekapi angin kami. Erik, usingip, ada yang nak isat seringa, mak sudah mau pi anik,
Sjernaget tjekker til Tjengel. Amma, uenig. Pille Lønge. Måten ikke sånn råd til Ville. Det går slåning inn med Vassar. Minutt, skriver hun slid, du kan rappe den. Så. Ja, maskinen er blitt oppe. Men det er gått sånn en minutt, så vi tar det oppe. Nå så det løper. Sikker så rige mig. Jeg slags det over mig. Ine 30-19. Jeg må ikke se om det nye til andre, at du kan løbe til en ring i dag, så er det rart, så er det jo. Pille Lyng til en rappe, andre i mann over. Lennart bliver også med svar på. Hvis du er en inga tjermi, der er med dem. Så tror jeg, at det er en vinsak. Men ikke du har søsken i. Frederik Frederiksen, sin andet, Pille Lyng imod. Den er det måde, vil du have tæt på. Du er 30 år til klo, GSS. Og kan gå, så slår ned i noget syg, i noget besvar om nærtet. Men det må så andre tjerne. Anna dangu tillu, hinn mikko tillu bippur. Anna dyrir sem bísa dangu hann uppur. Núk, amma Jesus. Akkur hann finnar upp og sér. Finnar upp og sér. Það var hann og sér. Mæn í númi, sér hann bísa dangu hann uppur. Núk, amma Jesus finnar í munum í sér. Nu tin besatten om nu när jag kan inte se hur slut. Jesus, han är nu tin nu besatta så på. Han börjar besatta så på sig på att han har besatt. Han är nu sänd. Okej. Vi ska rusa. Ja. Jag har smält så på. Men det krossing vi ska slå där vi går upp på. Vi ska titta så där så som du nu ser om mig. Mari med sin napp. Nu när man kör så som vi ska så bara med sätta vi en itu nu där sin nå. Bara för så sin nå. Kör man tog gång i kör vång sen och kör till slut nu. Vi har samma karriär nu hemma. Vi ska slut. Det är där sin nå kijk, nu nog, nu nu, de korte daar is er al op. Ja. Maar bouw niet nog slaas man. Ja, maar op. Als je nu de mikot op, dan ben je maar zo weer zin naar wat mikot zult. Je doet pingeewik me, als je nu. Nu ser han nu tar han upp ett du har tingit till mig. Sekund 20, 15 vi har tappat. Taffi. Han har minut till marsluck, han är sitta av och. 5 sekund till den gottet. Henrik Jensen, minut til Marsen, han er sin rapport. Isak Olsen, strafforsen er så titrerer, du synger på. Løb til sin oppe.
Malmö. Tämä on näitä saapui Isak. Kiimimi. Top scoreisti muiden kuppok. Tee traavaa putki sisson nyt. Onko siak tivaa tuk? Onko siak tratten elvi mik? Mikko tuo päivä vät. Tän noin nautisar vät. So, tässä mennä kut minnut kun ja fingeroa jäppetä. Täällä tässä uuni uuni minummi. Aksaksi on noppaa. Takkan rattussa ook, mä edun niitä, mä edun nautsiin rattussa ook. Tää siekkä, et voin piukkun napputtaa, mut tukka jäänissä minnut. Joo. Minun kaiko on juuri minummi. Saksa on nopea, että on kannaka. Pekä on muuten minun kanssa saksimme, että nyt saa tarvitsee, että kesiä kesäksit sinne. Ja siitä luo kattaa tarvitsee. Tämä on pukka. Aika on, uskoon kantin nakuri missään. Mä en nyt syy minkään niin, että kannatta mikä se käy sinne oppu. Täällä saksa on saapu, kun on asuussa mikkutus. Mä rinnaa katsiin. Grønlandsbanken GM. Hynetjen i timers sundhed, der på så sårbar put. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.